Jeg hedder Michael Sejlund, jeg er 36 år gammel, og jeg er ved at uddanne mig til pædagog på sporskiftuddannelsen i Aalborg. Det var svært for mig, da jeg var færdig på universitetet, at kunne finde mig i projektstillinger, som jeg kunne sætte i sigte, måske kunne blive til ansættelser, men det blev de ikke. Så derfor så skulle jeg søge hen imod noget, hvor jeg kunne få noget mere sikkerhed. Jeg vil gerne arbejde med mennesker, fordi at jeg har igennem mit liv fundet ud af, at jeg er god til det relationelle, det der foregår iblandt mennesker. Også i høj grad det, der foregår imellem børn. Det er et område, jeg synes, der er interessant, fordi det er her, vi danner basis for, hvem vi skal være resten af vores liv. Det, der gav mig det endelige skub i retning mod at kunne tage en ny uddannelse, det var, at sporskiftuddannelsen giver mulighed for at arbejde fuldtid, mens jeg uddanner mig, som så gør helt økonomisk og helt basalt, at jeg kan bibeholde mit liv, som det er nu, hvor vi har hus og børn og bil. Jeg kan arbejde derhjemme om aftenen og i weekenden, når jeg har tid. At det ikke er noget, jeg er presset til at skulle møde op hver dag på en uddannelse fra 8 til 15. Så jeg kan fortsætte med, at vi kan tage på ferie i min familie, og jeg kan arbejde, hvor jeg arbejder. Når jeg er færdig som pædagog, så vil jeg gerne fortsætte, hvor jeg er nu, i en naturbørnehave. Det er her, jeg har mine forsøg, og det er også her, jeg føler, jeg kan gøre en forskel.